Goddag, og velkommen i ruinen. Vi er simpelthen kommet på udflugt. Og det er fordi, at jeg sidder jo derovre på mit kontor. Hvis I kan se det, ude i vinduet. Og kigger på den her gamle ruin. Og må jeg lige slippe et lille billede med herover. Ikke mig kan se den der, men det var jo... det virker ikke så godt. I kan i hvert fald se, at det her, det er tæt på at være det samme, som jeg står i nu. Og det er så der, hvor at... jeg sidder på kontor. Det er blevet renoveret. Hvornår kan det betale sig at renovere noget, og hvornår skal det rives ned? Okay, det jeg står i her, det skal nok rives ned, altså... det kan man jo ikke sige meget til. Så de gamle, lækre stikkontakter der. Og når man går rundt herinde, ja, jeg ved det godt. Man skal være noget optimist, for ligesom at kunne tænke, at der kan blive hus her. Altså, der er ikke meget sokkel. Men prøv nu at se her, de gamle. Gamle vi ikke. Se her, hvordan der har været et eller andet sat. Det har nok været gammel stald. Men, ja. Jeg synes, det er... jeg synes, sådan gamle hus her, de er hyggelige. Og hvis de her vægge, de kunne fortælle en historie. Nu er der faktisk allerede revet tapet ned, for jeg har jo været herovre og lure en gang. Og der var jo, som der er de her steder, en masse lag tapet. Noget gammelt magtværk. Og hvis man går ud, prøv nu at se, altså. De gamle, fine vægge. Og det stråtægt til hus. Jamen helt ærligt, det er sgu da hyggeligt. Hvis de vægge, de kunne tale, så var der altså nogle historier at fortælle. Og nu skal det væk, og jamen sådan er det. Og jeg tænker, den her fine gamle vej også op til Bredsten. Det var en gang, hvor... ja, nu gætter jeg, for jeg ved ikke, hvad de siger om det. Men højst sandsynligt, så var det jo en gammel grusvej engang. Nu er det asfalteret. Bilerne, de sprøjter forbi. Husene bliver revet ned. Jamen, og det er der jo ikke noget forkert i. Det er jo noget gammelt møg, det der. Men nu tænkte jeg, at jeg lige ville skyde sådan en lille kort film. Fordi, at lige om lidt, så er det hus her ikke længere. Og jeg sidder jo stadigvæk på kontor derovre. I baggrunden. Og så kan jeg sidde og nyde et fint nyt hus. Men jeg kommer sgu til at savne det her. Jeg synes, og så kan jeg jo lige vise jer, at derovre, der bor Jesper. Og det minder lidt om det her. I hvert fald er der stadigvæk stråtægt på. Det er jo nok også spørgsmål om tid, så får det heller ikke lov at stå. Og sådan er det jo selvfølgelig naturligt et eller andet sted. Men det er også lidt ærgerligt. Og udover, at jeg så bliver lidt ked af sådan noget gammelt, møg, det bliver reddet ned, og jeg tager skildhatten på. Der hvor vi kan, der hvor man kan renovere og bygge det gamle op, renovere med lidt skildværktøj, eller hvad det nu ellers er, man har, der synes jeg nu altså, at vi skulle gøre os den tjeneste og få det gjort. Sådan så, at vi kan bevare lidt af det her Morten Kork-idyl, som ligger rundt omkring i Danmark. Og noget af det på lånt tid. Og den her, det er jeg godt klar over. Den får jeg ikke lov at kigge på længe. Så det var egentlig bare lige en tur rundt i ruinen her i nabolaget på Aalborg. Ha' det godt. Vi ses.